Mine damer og herrer, velkommen til en video, jeg glæder mig sindssygt meget til, vi skal i gang med. Det er noget, jeg generelt vil lave på kanalen her i meget lang tid. Det er altså en video, hvor jeg skal simpelthen sætte et hold af YouTubers, en faktisk mere specifikt YouTube All-Stars, holdet, der altså skal spille på lørdag til Prodigy Charity Match 2024. Jeg skal sætte dem ind på et hold i FIFA, og som I faktisk kan se her, så har jeg sat det hold ind i Premier League. Vi har erstattet Sheffield United, fordi det er et ligegyldigt hold. Punktum, der er ikke man kommer efter. Okay, videre. Og jeg skal egentlig bare simulere hele sæsonen og se, hvor godt klarer det her hold af YouTubere sig egentlig. Men inden vi kommer så langt, så er det utrolig vigtigt for mig at nævne, at den her video selvfølgelig ikke kunne have været en mulighed uden støtte fra netop ProSquad. For den her video er selvfølgelig betalt og sponsoreret af dem. Og hvis I ikke allerede var klar over det, der er Prodigy Charity Match 2024 på lørdag. Der er stadig meget, meget få billetter tilbage, så skynd jer og få fat i dem, hvis I selvfølgelig ikke vil gå glip af dagen. Der er link til det nede i beskrivelsen. Og hvis I ikke har mulighed for at møde op på selve dagen, så er der også en livestream, hvor selvfølgelig undertegnet selv, og selvfølgelig også Matt kommer now. Vi skal kommentere, ligesom vi gjorde sidste år, så I kan lytte til vores lækre stemmer ved at trykke på linket nede i beskrivelsen, så kommer I ind på Prodigy's kanal. Det er derinde, den bliver streamet, så hold øje med det. Og ja, som sagt, så håber jeg, at vi ses til en fuldstændig vanvittig fed dag. Det var en kæmpe fornøjelse at være med til det sidste år, og jeg glæder mig til at skulle det igen i år. Så shout out til dem. Selvfølgelig husk at I kan have billet, hvis I kan gøre det endnu. Og ja, lad os bare komme videre med videoen. Og så er vi selvfølgelig kommet til det hele handler om, mine damer og herrer. Jeg har taget alle spillere, der skal være på YouTube All-Stars, i virkeligheden puttet dem ind på holdet her i FC24. Og lad mig lige starte med at sige, ikke tag jer så meget af. Først og fremmest ratings. Det er kind of random, mig der sidder og leger en lille smule med det og prøver at lave noget lidt sjovt ud af det. I skal ikke tage det så alvorligt. Det er bare for sjov. En anden ting er, som jeg meget hurtigt kan se her, jeg kan ikke få lov til at ændre på spillernes udseende. Så Chopstick, well, ja, lad os bare sige, der er ikke rigtig nogen af spillerne, der overhovedet er i nærheden af at ligne hinanden i virkeligheden. Det er sådan lidt, ja. Det eneste, jeg faktisk prøvede, det var at se, om jeg i det mindste kunne finde en af de her spillere, der var skaldet, som kunne være Johnny Gade. Det kunne man ikke engang. Der var ikke en eneste spiller, der skaldet, så ja, Johnny Gade, du har sgu fået hår. Jeg ved, det du drømmer om. Så ja, det her, alle de her spillere er altså legit bare nogle pre-made spillere. Jeg kan ikke gøre noget som helst ved det, men skal vi egentlig ikke bare tage et kig på det? Og vi starter selvfølgelig ud med The Man himself, som jeg også nævnte lige før. Det er Chopstick, mine damer og herrer, som får lov til at tage stå mellem stængerne. Jeg har forsøgt at faktisk passe spillerne til de positioner, de enten spillede sidste år, eller som jeg har fået at vide, de skal spille i år. Jeg har hørt Chopstick på kassen, så han får lov til at tage den her i den her karrieremåde også. Det bliver meget interessant at se. Og så har vi altså den ene af, kender du det, brødrene? Jeg har bare kaldt begge to Hole, så jeg kan faktisk ikke engang huske, hvem der er Oscar og hvem der er Elias. Men typisk færdigt kan jeg ikke finde forskel på i virkeligheden alligevel. Så anyways, vi hopper altså videre til Johnny Gade her, mine damer og herrer. Ja tak, Johnny, come on now. Lidt høj rated vil nogen måske lægge mærke til, ja, men han har også 99 faktisk i to stats. Først selvfølgelig i hovedstød med sit store shiny hoved. Det kan jeg hælde til nogle bolde. Og så har han selvfølgelig også 99 i reaktioner. Ja, den joke, den skrev lidt sig selv. I'm sorry, man. Det skulle gøres. Jeg ved, du sidder og ser med på den her video også, Johnny. Altså, bro, du reagerer på det. Du skal have 99 i det. Der er ikke så meget at komme efter. Jeg har selvfølgelig også Frommer Joe på centerbakken der med sin 86 rating. Ser ikke dumt ud. Og faktisk et lækkert forsvar generelt. Vi har Jeppe Ølgaard, min damer her, legenden, der også indtager venstrebakken der. Så har vi Spørg Kasper på centerbakken, må vi ikke også lige glemme. Kommer nok ikke til at starte over selveste Frommer Joe og Johnny Gade. Desværre, Kasper, men sådan er det. Så har vi altså Haaland her, for jeg der sidder og tænker, bro, hvem er Haaland? Skal han have med Charity Mansion? Well, desværre ikke, men jeg har fået at vide, at vi skal have noget, der er meget, meget tæt på Haaland i hvert fald. Det er altså en gut ved navn Lukas Christiansen, og der er sikkert rigtig mange af jer derude, der kender ham fra Det er for mærkeligt på TikTok. Jeg har hørt, at han skulle være fuldstændig vanvittig i virkeligheden. Så er der klart vores højst rated spiller på holdet. Ikke så meget kommet for det der. Let's go. Vi har på at vide, vi har selvfølgelig Guldborg. Vi har den anden af Hole brødrene. Ja. Så har vi Bækkelund, som gjorde det rigtig godt sidste år på den der defensive midtbane der. Og her er det også her, jeg virkelig vil highlight, hvor meget jeg mener det her med, at I skal tage de her ratings seriøst. For jeg sværger sådan rent statsmæssigt, at Bække en af dem med sådan de bedste stats på hele holdet. Alligevel er hans samlet rating kun 85. Igen, det er det, jeg mener med, I skal ikke tage de der samlede vurderinger helt for seriøst. De kørte der så show tydeligvis på den front, men sådan er det. Og jeg var videre til Moller selvfølgelig, som også imponerede sidste år, og yes, bare ikke mindst, my guy, så har vi altså den skulle være der jo. Melvin Kakusa, han er altså med i år. Som Sunday, hjemmebanefordel på FC Fredericia stadion, og altså egentlig fuldstændig vanvittigt. Det bliver spændende at se ham i aktion også. Vi har David Jæger også ude på højre bakken der. Vi fortsætter med Kian, som var en af mine helt store highlights fra sidste år. Han imponerede virkelig, virkelig meget. Og så har vi altså, mine damer her, Oscar Rose. Not gonna lie,
han var ikke med sidste år, og jeg ved ikke rigtigt, hvad han skal spille af positioner. Men jeg vil tjekke hans Instagram ud, og den mand, bro, han er vanvittigt buff. Så jeg tænker, de arme der, de skal kunne et eller andet. Så har vi jo sgu smækket på kassen. Jeg har faktisk givet dem en højere rating end Chopstick. Det er mest af alt bare fordi, vi har brug for faktisk en god keeper til at kunne klare sig godt i karrieren. Så har vi selvfølgelig Rasmus Søndergaard med sin 81 rating. Come on now, dog. Og jeg har ikke givet ham særlig højt i afslutning. Og det har jeg af meget simple årsager, som er C-match video. Legit C-match video, så behøver jeg ikke forklare mere. Vi har også Mr. Mum, der også var med sidste år med sin 85 rating. Det er ham, der skal føre os til tops, blandt andet giver plads der. Vi har Jax Tarkovski, som også gjorde det fantastisk sidste år, også en af klart de højst rated spillere. Og så har vi altså tre overskydende spillere. Der er 23 i alt i truppen, der er kun 20, der skal være med på holdet i virkeligheden. Så ja, jeg har bare lavet tre random keepers, og de kommer sjovt nok ikke til at være en del af holdet overhovedet. Og lad os ikke lige hurtigt glemme, the coach, det er altså Kasper Drømme. Jeg har fået at vide, at Kasper Drømme skal være coach for YouTube Allstars. Og ham kunne jeg kunne faktisk selv få lov til at lave træneren. Så ham havde vi altså, det er selvfølgelig med skægget, den skældede isse. Det kører det hele der. Ja, Kasper Drømme, mine damer og herrer, ham må vi selvfølgelig heller ikke glemme. Det er ham, der skal lede tropperne fra YouTube Allstars i virkeligheden. Og han får selvfølgelig også lov til at gøre det her i den her career mode. Jeg sidder og kigger lidt på det, og det her, det er altså den holdopstilling, vi vælger at stille op med. Ligesom sidste år til charity matchen, der spillede YouTube Allstars også 4-4-2. Og jeg har faktisk sat den op nogenlunde på præcis samme måde, også faktisk med de spillere, der spillede de positioner, som vi i hvert fald kendte. Der er selvfølgelig kommet nogle tilføjelser, som sagt. Blandt andet er der netop Ruse her på mål. Sorry Chopstick, du er bare ikke god nok. Sådan er det bare. Vi har forsvaret simpelthen bestående af ingen andre end enten Elias eller Oscar. En af dem i hvert fald, Hole. Så har vi simpelthen Johnny Gade, mine damer og herrer. Ja, starter på C-ben sammen med Frommertjov, selvfølgelig bastet ham selv. Og så har vi altså Jeppe Ølgaard ude på venstre bakken. Defensive midtbaner, ligesom sidste år, Begge og Kian, de gjorde det fantastisk der. De starter her også. Og så har vi altså, det er to kanter, det er dem, der skal carry holdet fuldstændig. Det er altså selvfølgelig Haaland, den gode gamle. Og selvfølgelig Tarkovsky ud på højre kanten også. Og op foran, Mr. Moom, the man himself. Og selvfølgelig Rasmus Søndergaard. Come on now, dog. Og så er der selvfølgelig lidt på bænken og så videre. Ikke det helt store. Sorry, spørger Kasper, du skulle blive spidt på helt på reservebænken. Det er der ikke så meget at gøre ved. Og det bliver holdet simpelthen med Johnny Gade fra start. Hvem havde troet? Well, ikke mig, men jo jeg. Lad os egentlig bare se, hvor det her det kan bære hen. Vi er nu efterhånden godt og vel halvvejs gennem sæsonen, og jeg tænkte, jeg lige vil tage jer på en lille sådan tur omkring, hvad der egentlig skete. Hvordan står det til? Vi kan starte med at kigge på ligatabellen, og det er ualmindeligt tæt. Vi ligger faktisk side om side med Liverpool samme antal point. Vi har vundet en enkelt kamp mere end dem, men vi har så også tabt to kampe yderligere. Derfor er point Spurs og City er i helene, men alligevel en lille smule forspring der, så det er interessant. Der er så spillet Carabao Cup, og i runde 3 slår vi Norwich ud 2-1. Runde 4 slår Spurs ud på straffesparkskonkurrence. Interesting. Kvartfinalerne sikker 3-3 mod Stoke, og derefter så står altså DK YouTube Allstars overfor Southampton i en semifinal. Carabao Cup, let's go. Ser meget, meget lovende ud. Og jeg tænker egentlig bare lige vil tage sådan generelt igennem, hvordan har resultaterne egentlig set ud? Fordi det har faktisk egentlig kørt rimelig godt. Så lad os starte med at gå tilbage til august, hvor det hele startede. Egentlig ud med en meget lækker 2-3 mod Crystal Palace. Tabet så allerede af anden kamp mod Forest. Der var jeg sådan lidt, okay, det kan godt blive interessant det her. Så slår vi Wimbledon ud. Okay, det har jeg så åbenbart ikke set. Vi har også slået Wimbledon ud åbenbart i Carabao Cup'en, må jeg så gå ud fra. Det viser sig ikke om, det må så være i runde 2, det er jeg ikke glemt. Men slår os City 2-0, der viser man for 11 års dominans, okay, vi er her for at vinde. Og egentlig derfor går det meget, meget, meget smooth. Ubesejret hele, hvad hedder det, september måned, vigtige sejre. Og selvfølgelig også et par uafgjorte mod nogle store modstandere. Hopper videre til oktober, hvor den eneste kamp, der blev tabt, var altså til Arsenal. De gør det altså også bare her i FIFA. Der kører de hårdt på, men fair nok. Lad os ikke ned, vinder 3 kampe i november, og så kommer det her fuldstændig vanvittige decemberprogram, som vi altså lige har været igennem, og det blev nærmest fuldstændig clean hele vejen igennem. Slår Burnley, får så lige et nederlag mod Liverpool, men derefter så er det bare 3-1, 2-1, 3-1, 2-1, 1-0, 2-0, bum, bum, bum. Har allerede lavet det dobbelt over Manchester City. Kom nu lidt, altså det ser meget, meget godt ud. Og derfor står vi altså nu, som sagt her i januar, stadig med i både FA Cup'en selvfølgelig, der har vi engang spillet en kamp endnu. Den første er mod Fulham herinde så længe, og så er det altså Carabao Cup'en semifinal mod Southampton. Så det ser interessant ud. Jeg synes også lige, at vi skulle tage et kig på, selvfølgelig, the stats, okay? Hvordan står det til? Hvem er topscorerne? Lad os prøve at kigge på det. Der er noget statistik her.
Og vi kan selvfølgelig se først og fremmest Trakowski klar de fleste kampe, der blev spillet. Det var faktisk ikke engang det, jeg ville vise. Det var målene. There we go. Ja, 23 kampe der til Haaland, 14 mål og 5 assists. Den mand, han har været crazy. Kæmpe carry job, kan jeg lige så godt sige, som det er. Ja, som sagt, 14 mål, 5 assists. Fuldstændig vanvittigt. Og jeg tror også, det er ham, der topper assist-listen. Det er det også. Han topper både topscore og assist-listen. Ellers har Mr. Moon selvfølgelig Starstrike lavet 11 stykker. Tarkovsky har chippet ind med 6 spasser. Også Søndergaard, mine damer og herrer. Ja, tak. Svane flexer på dem alle sammen. Scorer 6 mål. Og selv vores defensive spiller måler 3 kampe på, undskyld, 3 mål på 9 kampe. Han er fuldstændig vanvittig. Og selvfølgelig Kian chippet med 3 mål også. Og Frommer Joe ned fra centerbakken. Det er ikke dumt. Og lad os lige se, hvem har ellers scoret nogle sjove navne. Altså Hole, tvillingerne, har scoret et mål hver. Og ikke nok med det, the man himself, Johnny to the G, har scoret. Jeg vil sige, ikke bare det første mål i serien, eller i den her video her. Han har scoret det første mål i sådan hele sin real life karriere. Altså jeg tror da allerede, han har afscoret sig selv hele sit liv i real life med det mål i FIFA i hvert fald. Så ja, fair play til ham. Ellers så er der ikke det helt store at komme efter her. Der har været noget, lad mig bare lige sige det, der har været lidt utilfredsheder rundt omkring. Som vi kan se her, hvad ved de om Chop? Jamen det vi ved i hvert fald, det er, at han har sgu ikke været tilfreds. Utilfreds med spilletiden. Jeg sagde til ham, hey, prøv lige at vende lidt, Mark, og du skal nok få spilletid. Og så var han faktisk bare iskold og svag, nej, nu vil jeg gerne sælges. Så han har ikke en transferanmodning. Jeg har så overhovedet ikke valgt at respektere den. Jeg har bare sagt, det er bare ærgerligt, Chop. Jeg har bare givet ham mere spilletid i stedet for. Så han er ved at kæmpe sig tilbage ind. Hans moral der var helt nede i bunden først nu. Godt halvvejs op, kan vi se. Så det ser da bedre ud. Men nu over det, synes jeg egentlig, at han tjener det godt. Jack er også lidt utilfreds. Det er nogle store personligheder. Det er YouTuber, det her jo. Der er sgu noget på spil her også, og det er fint nok. Det er fedt, de er ude at repræsentere holdet. Det er vi selvfølgelig nødt til at respektere så vidt som muligt, så det ser godt ud indtil videre i hvert fald. Det er det, jeg vil sige. Og så er vi hermed kommet til det første store opgør, vi skal spille i den her episode her, og det er simpelthen mod Liverpool. Carabao Cup-finalen, bare lidt kontekst. Vi slog Southampton 2x2-1 faktisk, så 4-2 samlet i de to semifinaler, og dermed står vi altså over for Liverpool i Carabao Cup-finalen. Jeg skal selvfølgelig tage revanche fra Chelsea i virkeligheden, så det har vi selvfølgelig planer om at gøre. Jeg ved ikke, hvorfor der står op i venstre hjørne, at de er utilfredse med os. Det kører legit så godt. Nogle gange forstår jeg bare ikke karrieremod, hvorfor skal rangeringen være så dårlig. Legit, vi ligger og kæmper med om titlen, og vi er i finale, og jeg skal komme efter dig. Men sådan er det. Lad os håbe dog, at vi kan få en lille thumbs up efter at slå Liverpool her. Vi skal i hvert fald prøve at se, hvad det kan blive til. Og holdstænk, det bliver nærmest den absolut stærkeste mulige. Selvfølgelig med Hole, John Gade, Frommer Joe, Ølgaard osv. i forsvaret. Begge og Kian, der ligger og bare styre midtbanen fuldstændig. Tarkovsky og Haaland, vores to stjernespillere på kanterne. Og selvfølgelig Søndergaard og Mr. Moom op foran. Og så har Chopstick altså fået lov til at stå i de her cupkampe, vi har. Så han skal selvfølgelig også have lov til at stå i finalen her. Jeg vil lige vil starte med at sige, det er ikke skidesmart, at vi spiller i hvide trøjer, de spiller i hvide trøjer. Jeg kan ikke rigtig se mod det. Jeg går ud fra, det er os, der har en chance her. Det er også Søndergaard. Nummer 55, ja, som jeg åbenbart har givet ham, for man kan ikke have en nummer 0 herinde, kan man sige. Gør det simpelthen til 1-0 tidligt i kampen. Lækker, lækker start. Og ja, igen, lidt frustrerende, at vi ikke rigtig kan se, hvad der foregår. Er det også der angriber, eller dem, der angriber? Det må vi ligesom bare finde ud af. Det er godt spillet, det der. Der er med Nunez udligning efter godt 13 minutter. Goddammit. High scoring, jeg kan lide det. Ej, så bliver der scoret til 2-1 der, McAllister. Oh my god, det er lige igen. Jeg ville ønske, at jeg kunne se, om det var Liverpool eller YouTube Allstars, der har bolden. Jeg kan ikke rigtig se mod af det, men sådan er det. 2-1 står den desværre her. Så er det YouTube Allstars med en mulighed her. Så får den smækket ind over. Det der, det ser godt ud. Lækkert spillet. Tarkovsky selvfølgelig. The man himself. Han skal da også på måltavlen, og så er der udlignet. Ej, det er godt lavet. 3-2 til Liverpool efter 81 minutter. Det er bare løgn, Darwin Nunez. Bringer simpelthen Liverpool foran, og nu er der pres på. Der er muligheder her. Det ser godt ud. Tarkovsky trækker ind i banen. Oh my god. Det lignede, det var så tæt på, at der er lagt et minut til, og jeg tror kampen slutter her. Jeg tror ikke, der er noget at gøre. Det er løgn. Det er løgn, mand. Taber simpelthen 3-2 her i finalen. Det er skidt. Det må bare ikke ske. Første finale, den bliver choket. Nå, vi må steppe op resten af sæsonen. Det er frustrerende, det der. Men, hey, kom nu. Videre. Og mine damer og herrer, nu er vi kommet til det fuldstændige afgørende, eller de fuldstændig afgørende øjeblikker, okay, jeg kan ikke finde at snakke, øjeblikket i sæsonen, there we go, fordi, prøv lige at tjekke det her ud, vi er i maj måned, den sidste måned, og
Der er legit 4 kampe tilbage i sæsonen. Ligger 1 point bag Liverpool, 1 point bag City. Og City har så også spillet en kamp mere end os endda. Så det er stadigvæk meget, meget, meget tæt i toppen, og det kan stadigvæk lade sig gøre. Ikke nok med det. Lad os bare lige hurtigt, som vi gjorde også før, lige tage et kig på, hvordan har det set ud, hvad der sket og så videre siden sidst. Så vi har bare egentlig tilbage til, ja, januar var det jo faktisk, hvor ja, vi skulle spille vores første FA Cup kamp, vinder altså mod Fulham, og herefter så, ja, når man kigger tilbage på det nu, det er så tæt nu, at man kigger på nogle faktisk nogle ret trælse nederlag, man har fået på vejen. For eksempel til West Ham taber man 2-1. Det skal bare ikke ske endda på hjemmebane. Det er meget, meget skidt. Men alligevel kommer så godt igen. Slår som sagt Southampton, som jeg også var inde på. Slår Derby ud af FA-Cuppen også og vinder over Southampton. Vinder over Crystal Palace. Stensikkert. Vi har videre til februar, hvor ja, den eneste nederlag, der var i februar, var faktisk det her Carabao Cup finale nederlag til Liverpool, som I jo så lige før. Hopper videre igen ind til marts, og det er stadigvæk ret godt for en 2-2 Arsenal. Det er okay, det er godt, det kan man ikke klage for meget over, men så kommer der den her 1-1 mod Fulham. Igen, man sidder og kigger. Havde man fået 2 point der, bum, så er det lige blevet set meget, meget bedre ud. Det er så tæt, som det kan blive, og hopper altså ind i april også, hvor vi kan se de seneste resultater, vi har været igennem. Igen, 2-1 nederlag til Liverpool, der også slår os i, slår os i ligaen simpelthen. Slår dog Chelsea for revanche, der hurtigt 2-0. Slår Brentford også i en tæt kamp, og slår også, og det er ret væsentligt faktisk, slår Spurs 2-1 i en semifinal i FA Cup, hvilket vil sige, holdet står altså også nu i en FA Cup finale. Så stadig mulighed for at tage det double. Vi kan se egentlig fine resultater derefter, og sådan her ser kampprogrammet ud til aller sidst. Det er altså mod Forest, Everton, Burnley. 3 meget overkommelige kampe, og så er altså lige en Spurs på hjemmebane til sidst at slutte det hele af med. Det bliver fuldstændig vanvittigt, den demmer her. Og så er der selvfølgelig FA Cup finale mod Liverpool, så ja, lad os egentlig bare, hvad kan man sige, get down to it. Starter ud med en stille og rolig 2-1 sejr mod Forest, okay. Fornuftig Trakowski, Mr. Moom selvfølgelig på toppen der. Kips White med en reducering, men ikke noget, der ændrer ved kampens resultat. Så spændende. Og jeg beder også lige hurtigt mærke i, det ligner faktisk, at Liverpool smed point. Så vi har overhældet City nu selvfølgelig, fordi vi havde den kamp i år. Vi havde en kamp i hånden. Liverpool lå vi 1 point bag lige før. De har simpelthen tabt. Det er interessant nu, og vi fortsætter altså til Everton, som ligger helt ned på, hvad står der, en 14. plads. Oh my god, det bliver tæt. Det bliver altså en 2-0 sejr, dog. Hvem scorer? Trakowski selvfølgelig. Og Frommer Joe, der også lige lukker til allersidst. Det her det er til gengæld ikke særlig godt. Burnley 2-2 på hjemmebane. Trakowski, hvad der brænder, straffespark. Sarder scorer bagefter. Begge og Mr. Moon, der er med til at lave et comeback. Men Amdouni kan det til 2-2. Det er crazy, det her. Det er fuldstændig crazy. Og det er altså været aller sidste kamp, der skal afgøre nu. Hvordan står det til? Lad mig lige se stilling her. Oh my god, alle tre på 86 point. That's crazy. That is crazy. Jamen, prøver der ikke så meget andet at gøre. Vi skal bare simulere kampen mod Spurs. Håb på, at de andre smider point. Og så må vi tage det derfra. Oh my god, jeg kan ikke holde til det her. Jeg kan simpelthen ikke holde til det. Men nu må vi se. Kampen simuleret. Vi vinder 2-1. Madison scorer tidligt. Haaland, eller selvfølgelig Lucas, lad os kæmpe hans rigtige navn. Med 2 kasser, men er det nok? Nej. Både Liverpool og City 2 sejren. Hvilket betyder, at hvad? Det er simpelthen ikke til at bære det her, mine damer og herrer. Simpelthen 89 point. Alle tre hold på 89 point. Oh my days. Og det var den 2-2 kamp mod Burnley. Det er simpelthen ikke til at bære. Det er simpelthen ikke til at bære. 2-2 kamp mod Burnley. Bliver afgørende. Havde man bare vundet den kamp, så var man på 91 point og havde vundet Premier League. Nej, hvor er det crazy. Sikke en afslutning. Det er fuld stændig sindssygt, det der. Jamen, prøv at høre. Sådan er det. Der er kun en måde at afslutte den sæson på. Det er altså med en revanche over Liverpool. Endnu en finale, man står i over for dem. Simpelthen, det her, det er make or break. Heartbreak i finalen i Carabao Cup'en. Heartbreak på sidste spillerunde. Prøv at høre. Det her trofæ, det skal hjem nu. Der er ikke noget at komme efter. Holdopstillingen, den er sådan der. Den er absolut stærkeste, den kan være. Igen, vi simulerede Carabao Cup-finalen. Kom også til at simulere den her og sidde og følge med hele vejen. Kom nu! DK YouTube All Stars, det er nu, I skal steppe op. Okay, det er frækt det der! Selvfølgelig er det den Mr. Moom. Kom nu! God start her. Det fik vi altså også i Carabao Cup-finalen. Så der er ikke noget, der er sikkert. Bare fordi man kommer tidligt foran, men det er selvfølgelig lovende. Ej, det er noget flot fodbold. Det er noget flot fodbold. Det er sidste mulighed, inden der bliver flyttet til pause. Og kommer der noget der? Afslut! En eller anden! Brr! Havde holdet bare bolden på? Vi havde jo bolden inde i feltet. Der var ikke nogen afslutning, der blev sendt afsted. Hvad? Okay, det giver ikke nogen mening. Men sådan er det. Ind og ud i pausen. Det er lovende.
Det er lovende, men igen, skal jeg lige holde den anden halvleg også. Kom så gutter, det er de døende minutter. 88 af dem er spillet. Sidste mulighed er til Liverpool måske, hvis de kan få den op. Det kan de ikke, og der bliver flot af. Hvor er det vigtigt. Og dermed kommer der altså en lille bitte smule revanche. Okay, fair nok. Ender med et trofæ trods alt, det er jeg trods alt rigtig, rigtig, rigtig glad for. Fordi det havde ikke været til at bære at tabe to finaler og tabe Premier League titlen på målscoren. Men fair enough, all good, ender med et trofæ. Let's go i FA-koppen. Selvfølgelig, det er den vigtige af dem. Kan du bare komme? Ah, væk med det, væk med det. Og dermed gør vi det altså, og jeg synes lige hurtigt, jeg vil slutte af selvfølgelig også med at tage et kig på statistikkerne. Okay, det er det, vi er her for. Det er det, der er det sjove at kigge på nu. Så lad os lige hurtigt se. Well, først og fremmest kan vi se, som jeg jo sagde, jeg roterede egentlig en del mellem os Caruso og Chopstick. Jeg vidste alligevel ikke, at Chopstick eller at Rose alligevel endte med at tage 36 kampe. Det er faktisk en god del, men Chopstick selvfølgelig stod i klart de fleste cup-kampe. Tre rent bur fik han 11 stykker til os Caruso. Det er egentlig også okay statistik. Og lad os så kigge på, først og fremmest, hvem har spillet flest kampe egentlig? Det er faktisk Mr. Moon med 51, oh my days, og han har også kvitteret, ja, med at være klubbens næst topscorer, eller kan man sige anden topscorer, kan man sige det? Det ved jeg ikke. Anyways, det er altså Haaland, og det var egentlig klar på forhånd. Det er vores star man, 27 mål og 15 assists af ham. Det er decideret crazy statistikker, vi har gørende der fra en venstre midt endda, men han carried holdet, der er ikke så meget at komme efter. Mr. Moon stepper op, 20 mål og 6 assist, der er også lækkert fra hans side af, og det er egentlig vores fire offensive spillere, der har leveret. Tarkowski med 17 mål, 7 assist, og Søndergaard, der også rammer 10 mål og 9 assist, næsten dobbelt cifret, begge to for ham af, det er lækkert. Kian med 7 mål, From og Joe med 6 mål, prøv at se, også vores defensive spillere har også leveret, begge selvfølgelig, og igen Moller med 4 mål på 19 kampe. Det er sgu godt klaret, meget, meget flot Sunday, forresten scoret, hey. Selvfølgelig Melvin Kakusa med 3 mål. Det er meget flot. Meget flot på 15 kampe. Her var primært indskifter også, så det er derfor selvfølgelig. Ellers, okay, lad os ikke lige glemme enten Oscar eller Elias med 2 mål på 6 kampe. Meget imponerende faktisk. Og ellers, hvem fik egentlig ikke scoret? Jeppe Ølgaard fik faktisk scoret på 41 kampe, og han var en af vores bedste spillere. Det er faktisk lidt imponerende. Ellers, ja, Jesper fik ikke scoret. Jeg vil sige, han fik 31 kampe, men jeg tror samlet, han har spillet, det ved ikke, 10 minutter i sådan et gennemsnit per kamp, fordi det var selvfølgelig Elias slash Haaland, der havde den plads. Så Jesper blev primært skiftet ind. Det er selvfølgelig ked af Jesper. Det blev ikke til nogen mål, men dog to assist, så ikke helt skidt. Ikke helt skidt. David Jær heller ikke med et mål, og heller ikke Jax, men så var der selvfølgelig Cap. Spørg Kasper, han fik 2 kampe. Det er egentlig lidt trist, vi sidder her og spørger Kasper, fik 2 kampe, og Johnny Gade fik 41. Sindssyg verden, vi lever i, hvor det er en mulighed, men sådan er det. Og lad os selvfølgelig lige nyde de smukke billeder, vi får her, hvor vi alligevel får lov til at køre en, en lille bustur her, FA Cup Winners, med ja, en 1-0 sejr mod Liverpool i finalen, tager selvfølgelig revanche, og vi ser fansene ude på gaderne i hvor end den her klub YouTube World Stars hører til, det ved jeg selvfølgelig ikke. Men smukke scener, og Kasper Drømme, der også lige står og selvfølgelig tager lidt af spotlightet med sin flotte ise der. Jeg kunne ikke få en kasket til ham indgame eller en hue, så han selvfølgelig plejer at gå med, desværre. Men sådan er det. Nydelige scener at slutte af på her. Så mine damer og herrer, det var altså det. En delt førsteplads lyder voldsomt at sige, og det kan man selvfølgelig heller ikke sige, det ved jeg godt. Men en tredjeplads i Premier League af point med vinderen. Det var crazy. Der var 3 hold, der havde samme antal point helt til sidst. Vinder FA-koppen og slutter altså også i en Carabao Cup-finale. Så alt i alt synes jeg egentlig, det var en godkendt sæson. Det er så synd, og det er så frustrerende, at den der 2-2 kamp mod Burnley var det, der skulle afgøre det hele. Sådan er det. Ikke så meget at komme efter der, men stadigvæk var det en meget, meget sjov challenge at lave det her. Jeg håber også, I nyder at se mere derude. Hvis det er noget, I kunne tænke at se mere i fremtiden, så lad mig høre, hvad I tænker om det i kommentarfeltet. Smid selvfølgelig like på videoen også. Og endnu en gang kæmpe stor tak til hele ProSquad for at gøre det her til en mulighed, til en realitet. Fuldstændig vanvittigt, at de og mega fedt selvfølgelig, at de lyst til at bare gå op om det. Det sætter jeg stor pris på. Så igen, tjek link ned i beskrivelsen. Hop ind og køb billet, hvis I ikke har gjort det endnu. Og selvfølgelig så håber jeg, at vi ses om ikke andet på streamen, hvis I ikke kan være til stede på stadion. Og jeg med damer her, Anna Kassin, tak for at I med alle sammen. Kæmpe fornøjelse. Vi ses selvfølgelig i næste video. Peace out.